Ja, jeg håber, I har haft en god weekend, for det har jeg i hvert fald. Så synes jeg lige, vi starter med et navneopråb, bare lige sådan for at se, at vi alle er her. Vinnie, er du her? Ja. Og Hugo? Fuck! Ja. Det var godt. Og Malou? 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 Ja. Okay. Og Morten? Ja. Og så har vi Karina. Ja. Godt, og så går... ja. Og Peter, er du her? Ja. Som I nok kan huske, så her i sidste uge her, der har vi beskæftiget os med børnebøger, og det fortsætter vi med. Så Morten, vil du være sød og læse op af Emil fra Lønneberg? Stop. Hvorfor starter Peter aldrig? Hvorfor er det altid mig, der skal begynde? Så kan Peter starte den her gang. Tak for lort. Ja, selv tak da. Ham her Emil fra Lønneberg. Det var en rigtig vildbasse. Ikke nær så sød og ej som du. Men hans mor holdt af ham alligevel. Emil er en sød dreng, sagde hun. Emil boede på gården Katjund i Lønneberg Sogn i Småland. Ja, og så overtager Morten. Han boede der sammen med sin mor og sin far og sin lille søster Ida og en Karl, der hed Alfred. Ja, tak. Og så tror jeg, Vinnie, hun læser. Jo, Vinnie, du skal læse. Hvorfor skal jeg læse? Fordi jeg siger det. Og en pige, der hed Line, og en lille hjælpekone, der hed Tytteberg Maja. Der var også heste og køer på kathold, og får og grise og høns og en kat. Men først og sidst var der ham, der hed Emil. Ja, tak. Så det er Karinas tur. Karina, du skal ikke skælde på. Sæt nu bogen op igen. Så begynder at læse. Da. Så slem er han, sagde Line tit og mange gange. Er det eller? Nej, du skal læse mere. Mange mateknægt. Hun brød sig ikke særlig med Emil. Men det gjorde Alfred til gengæld. Emil ejede 2 skatte. En træbøsse, som Alfred havde skåret til ham, og en hue, hans far havde købt til ham i købstedet. Og Hugo? Jeg vil have min bøsserøv! Og min hue, sagde ikke. Fuck! Selv når han var kommet i seng om aftenen og skulle sove. Min bøsserøv! Og min lu. Sagde han rigtigt. Pis mig i øret! Fuck! Syngende smålandsk. For han var jo smålænding, forstår du nok? Ja, det var flot. Malou, vil du fortsætte? Så hvornår? Forstår du nok? Emil lavede gale streger næsten hver eneste dag. Malou! Her skal du høre om nogle af dem. En gang skulle de have gæster på kathold og i den... Så venner, nu smutter jeg ned og henter nogle kopiark til jer, som I kan lave. Så vent her, så kommer jeg tilbage lige om lidt. Jeg tror faktisk, han er gået. Skal du med? Så er det godt der. Ja, kom nu med, din tøs.